God aften og velkommen klokken halv otte. Min gamle mor har haft sådan noget lækker sådan noget cremet kartoffelporsup. Skal vi ikke bare sætte dig over nu? Det er jo lækkert, så det der lækre toast. Fordi kom jo godt ind i året her, regningerne betalt. Og kom igennem julen også. Og der kom næsten 3.000 kroner YouTube-penge. Der kom næsten 3.000 YouTube-penge. Jeg fik betalt, hvad jeg skyldte min mor. Jeg kom igennem julen. Og min førtidspension kom for en uge siden. Kom igennem nytår. Og i mandags blev min regning betalt. Jeg fik en forsyning mad, jeg tror det var i går. Så det er jo ikke så slemt. Det er nu torsdag den 6. nu, og i morgen er den 7. Jeg tænkte mig at lave hakkebøf i morgen. Men derfor kan vi godt lave sup nu. Så hvis jeg har lyst til suppe, jamen så laver vi bare sup. Det er sådan en lækker cremet kartoffelporsup. Den smager rigtig godt. Og så min gamle mor købte sådan noget rigtig lækker svensk toast. Det smager næsten ligesom kage. Det smager rigtig godt. Så vi kunne tage 3 skiver af det. 3 skiver lækker toast. Jeg skal sige bare lige have sat halvdelen over. Jeg gemmer halvdelen. Og så putter den ned i en fryspose. Åbner den og folder den sammen på en eller anden måde, putter den elastik om. Så jeg ved ikke, hvad den kan holde, når den er åben. Så hvis madlavningen var så nem hver dag, det ved jeg, hvis man bare lavede af suppe her. Står ikke noget om åben, man kan holde sig. Uåbnet, åben, 3-4 dage i køleskab. Og der står holde sig 3-4 dage. Så altså skal man nok gøre det mere end 2-3 dage, så man skal lige trække lidt en dag fra, tror jeg. Ja, man kan åbne den nu, og så kan man spise den til natmad i morgen. Så skal så sætte bare hælde en halv liter op af det her. Jeg skal købe sådan en her mere. 4, 5. Og så folder jeg bare den her sammen her. Stille og roligt her. Jeg ved ikke om det er præcis. Så ned i en målbær her. Og jeg ved ikke, skal vi lige putte jeg ved ikke, om du kan komme hernede i her. Sådan her. Og så er det elastik om, så kan der i hvert fald holde sig. Lave bare til natmad i morgen. Så er der en dejlig suppe her. Lad os bare give den et skvat salt. Nå, det var omvendt forkert. Nu skal jeg ned i gryden jo. Smager rigtig lækker. Jeg er nødt til at måle. Jeg kan ikke måle op. Nå, der var så et mål i den her gryde. Ja, det må jeg lige tjekke. Jeg tager den bare på 4. Der er sådan et den form for deciliter mål i gryden her. Det var jeg ikke klar over her. Jeg skal lige skylle mine fingre, fordi jeg har sup på mine fingre her. Jeg skal også lige rette kameraet med helt mærkeligt nu. Yes, jeg er nødt til at lige tørre mine hænder. Yes, dernede på kanten her, er der noget målenåd, halløj.
Det må jeg lige finde ud af, fordi det er jo så nemmere, jeg bare hælder direkte op i. Ellers er min, bliver min skål sådan her. Nej, den smagte godt, da jeg tænkte på at lige vil spise det, man skal. Jeg mener, jeg har en skil her. To skiller, han så vasket op, gider ikke nu. Og jeg skal også have låg på den gryde her. Hvor nu det hente er et metallåg. Lige vaske skeen af her. Der er lige en skefuld her. Det er sådan en cremet lidt tyk suk. Normalt er sådan noget suk på dåse, var altså ikke særlig godt. Den der suk smager faktisk godt. Jeg ved ikke om de har jeres barsås, det har jeg spurgt min gamle mor. Det må hun godt lige købe. Så det var sådan set det hele. Jeg skal lige varme det op her. Så spiser bare det til natmad. Lige den tallerken også. Jeg bruger den her tallerken som undertallerken. Nej, når jeg spiser suppe og sådan noget, putter jeg sådan en tallerken ned under her, når jeg går og spiller, så spiller jeg ned på tallerkenen her. Det er lang tid siden, jeg har lavet min, min pastaskruesup med bouillon-tagning og pølse og sådan noget. Så de der bouillon-tagninger, de når nok at blive gamle. Yes, og så simpelthen sådan tre stykker god toast. Ah, det gør ondt i fingeren, den her, når vi skal åbne. Her må lige bruge en kniv. Den der klips på, så er det min idea. Det er den, jeg snakker om. Der kan være lidt svær at åbne her. Lad os tage tre skiver. Spiser vi bare den her. Men lad os putte skiver også på, hvorfor ikke? Jeg vil lige tage en skive mere. Jeg vil også lige riste den jo. Men det smager rigtig godt, det toast her. Sådan noget svensk toast. Der er så kæmpe forskel på sådan noget discount toast. Sådan noget der, lad os gemme en skive ost. Så nu er jeg ikke skal varme op så lang tid. Det der sup skal bare have højst 20 minutter. Så lang tid skal det ikke engang have. Jeg skal bare lige have 10 minutter på tæt. Så vil jeg så set også kernemælk. Nu udvikler det sig det her. Så er jeg ikke endnu. Så,
gerne stoppe. Jeg venter på øje, at der er sygt hos. Her. Smager super godt, den er lidt varmere. Så, lad os gå ind. Det er sådan en lille mellemmåltid. Vi har set en video om cruise ships, altså sådan nogle krydstogtskib. En af verdens største krydstogtskib hedder MSC. Fået så en ny YouTube-kanal, der hedder Spark. Og jeg har fundet så en ny YouTube-kanal. Der hedder Spark, SPR Spark 1,9, de har alle mulige videoer. Jeg vil have set den her. Om cruise ships, de har også noget med jagerfly her. Der er noget med damptog og sådan noget, alt muligt mærkeligt. Og noget med... Om en længste flyvning med et eller andet her. Nu kan det kamera, jeg kan ikke rigtig lige altid filme, hvor jeg har lyst til. Alt muligt, tror jeg, at se nogle af dem ikke lige i aften. Altså, jeg synes, de har 1,1 million subscriber. Plus, de har sikkert 250 milliarder visninger. Og så samtidig, så vil de godt have, at folk skal melde sig ind på deres kanal og på tale. Det synes jeg altså lige at stramme den lidt. De får jo mega mange penge i YouTube-penge, sådan en her. Måske 50.000 om måneden YouTube-penge. Men selvfølgelig, hvis de er mange, der er den der løvens hul, kunne jeg godt tænke mig at se i aften måske. Vi skal også lige spise det her. Og jeg synes jeg lige at stramme lidt, hvis man har 50.000 YouTube-penge, og så også lige bede om subscriberne også skal støtte dem økonomisk. Men der går også en funktion, der hedder SuperTak. SuperTak kan man skrive en besked. Du nærer 20 kroner, eller 10 kroner, eller 100 kroner, eller så. Jeg skal lige huske, jeg får måske ikke højt. Jeg får 2 øre per visning nu. Jeg synes, min video har 100 visninger. Så får jeg 2 kroner, eller så. Så hvis den der donerer 10 kroner på min video, jamen så er det jo nærmest 1000 visninger. Altså 500 visninger. Jeg skal også trække 30 kroner. 10 kroner minus 30, det er 7 kroner. Det er 350 visninger, 400 visninger. Hvis der er en, der donerer 20 kroner, så skal jeg nærmest have over 1000 visninger. Så jeg kan godt se, at jeg har sådan nogle donationer. Sådan nogle donationer kan give meget mere end YouTube-pengene, men jeg gør ikke det her for pengene, og jeg
Jeg har jo førtidspension også. Jamen, jeg lever ikke det her. Jeg lever min førtidspension. Jeg har jo næsten 2.000 i førtidspension. Så jeg forstår dem, som lever af det, som er afhængig af pengene, som kun har deres penge på YouTube. De bliver så nødt til at prøve at få alt, hvad de kan nærmest. Så må de få deres YouTube-penge plus donationer og sponsorer og alt muligt. Men altså, fordi man tager ud og rejser og sådan noget, man bliver YouTuber med rejser, så der er ikke meningen, at det er YouTuber og alle subscribers, som skal betale alting. Flybilletter, hoteller, mad og sådan noget. At det er en anden sådan underforstået, at folk de skal donere, så de kan fortsætte deres luksusliv. Med at rejse rundt og få andre folks penge og lave op til YouTube. Så der er så også andre måder at sove på, end at sove på hotel til 1000 kroner døgnet. Man kan sove campingvogn eller Airbnb og sådan noget. Man kan også bare sove og bruge et tog og sådan noget. Man kan tage et nattog og sidde op og sove. Yes. Det blev en lidt lang video. Så skal lige have varmet suppen op her.